Hej, mit navn er Sveni, og velkommen til den her tv-udsendelse, hvor vi i dag skal snakke om de reelle konsekvenser, der er ved den globale opvarmning. I dag kommer vi ind på, hvad staten, virksomhederne og forbrugerne gør for at bremse deres globale opvarmning. I dag starter vi med at snakke om staten, og hvordan de kan hjælpe virksomhederne med nemmere at opfylde deres bæredygtighedsmål. Hej, mit navn er Mads. Hvad er det faktisk for internationalt? I dag vil vi kigge på problemet global opvarmning og hvordan vi kan fikse det. Der findes forskellige indgreb, som staten kan bruge for at regulere CO2-udledningen hos befolkningen og virksomheden. Vi skelner mellem økonomiske og administrative tiltag. Administrative tiltag kendes ved, at det er regler og forbud, som virker meget direkte på CO2-udledningen. Så er der de økonomiske tiltag, som kendetegnes ved, at de virker mere indirekte på CO2-udledningen. Det er ting såsom afgifter, det kunne være en CO2-afgift på virksomhederne, eller tilskud til, at virksomhederne nemmere kan få en bæredygtig virksomhedsdrift. Danmark har implementeret forskellige økonomiske og administrative foranstaltninger for at fremme miljøpolitikken. Og nogle af disse indgreb omfatter. Disse omfatter regler som affaldshåndtering, udledning af kemikalier osv. Så har vi støtteordninger og tilskud, og det har det givet til virksomheder, som udvikler grønnere teknologi eller som udvikler miljøvenlige løsninger. Dette kan omfatte støtte til vedvarende energi, energieffektivitet, gendannelse og andre lignende initiativer. Danmark har nogle miljømærkningsordninger, der fremmer brugen af miljøvenlige produkter og tjenester. Det gør de ved, at de produkter de har nogle mærker, nogle certificeringer, der viser, at de er miljøvenlige. Det næste vi har, det er investeringsprogram, og der bliver udviklet ting i forskning, innovation og miljøvenlige teknologier igennem private og offentlige investeringsprogrammer. Så har vi de her offentlige indkøb, og det betyder, at staten har indført politikker, der kræver, at offentlige institutioner og myndigheder prioriterer de her miljøvenlige tjenester og produkter frem for alt andet. Hej, mit navn er Jannik. Nu vil jeg vise jer, hvordan man lægger en CO2-afgift på CO2-udslippet. Følg med mig. Hvis vi kigger her på vores udbud efterspørgselskurve, der kan vi se, at vi har pris per ton over y-aksen, og vi har antal CO2 per ton årligt hen ad x-aksen. Ja, og hvis vi så kigger på vores ligevægtspunkt, der er her i midten mellem de to kurver, der kan vi trække den ud på y-aksen her og indsætte vores pris for den nuværende afgift. Og den trækker vi så ned på x-aksen. Hvor det antal CO2 årligt per ton, det er 44 millioner, som vi har en kilde fra på klimasektionen eller lektionen.dk. Og ja, hvis vi så fortsætter her, der ved vi, at den her den bliver opdelt med den her streg i forbrugeroverskuddet og producentoverskuddet. Og ja, hvis vi så skal have vores afgift på, så tager vi vores ligevægtspunkt og parallelt forskyder den opad. Det vil sige, at vi får den kørende her parallelt med den anden, og får U plus afgift. Ja, der får vi et nyt skæringspunkt, eller ligevægtspunkt på vores en nye graf her, som vi kan bruge til at trække ud på den her, på y-aksen, som vi giver et, vi kalder den P2. Og der kan vi trække herfra ned på, så ned mod x-aksen, men den rammer så et punkt her, og vi kan bare lade den køre ned her. Ja, så fra det punkt her, vi har på den originale udbudskurve, der kan vi køre den ud mod x-aksen igen. Og ja, det gør jo så, at vi får inddelt den i vores forbrugertab og vores producenttab her. Det er forbruger, det er producent. Og så har vi vores effektivitetstab her i et lille trekant her, som også kaldt vores dødvægtstab. Og hvis vi glemmer lige at navngive den her for P3. Og hvis vi så tager punktet, vi kørte ned her, så kan vi se, at vi får et lavere udslip af CO2 per ton, grundet at den er kortere her fra starten. Så det vil jo så bidrage til den grønne omstilling og den globale opvarmning. Ja, jamen som vi fandt ud af, så har vi fået en ny ligevægtspris, som var højere end den gamle. Og hvis vi så kigger på konkurrenceevnen, så er der er priskonkurrenceevnen, og der er den strukturelle konkurrenceevne. Danmark, de konkurrerer ikke på priskonkurrenceevnen. Det er mere lande som Kina og Polen, som kan give en lidt lavere løn, og dermed kan producere ting meget billigere. Danmark derimod,
går mere mod den strukturelle konkurrenceevne omkring kvalitet og design for eksempel. Og der ligger der også nogle rammebetingelser indblandet i. For eksempel, at vi skal have en veluddannet arbejdsstyrke, som også går ind under det med, at en veluddannet arbejdsstyrke kan give en meget bedre kvalitet på varerne. Og dermed så vil det ikke påvirke så meget, at prisen er steget lidt, da folk stadigvæk gerne vil betale for den kvalitet, varen har. Så har Danmark nogle produkter, der er nicheprodukter, som for eksempel ved Grundfos, Danfoss og Vestas, og også produkter, som de har. Det er nogle nødvendighedsvarer, som kommer rundt over hele verden, fordi vindmøller ligesom også er nødvendige i forhold til den globale opvarmning og miljøet. Disse er blot nogle eksempler på økonomiske og administrative tiltag, som den danske stat har lavet for at fremme deres miljøpolitik. Danmark har traditionelt været meget progressiv inden for miljøpolitik og har været gode til at fremme deres bæredygtighed og formindske miljøpåvirkning. Det var alt fra mig, den internationale økonomiske ekspert. Nu vil vi gå videre og se, hvordan virksomhederne bruger det her i praksis. Tak til vores internationale økonomieksperter, som har fået os igennem det her med staten og hvordan de ligesom gør mod den globale opvarmning. Nu vil vi gå videre til næste punkt, som er virksomhederne, og i det her vil vi være så heldige, at vi har nogen med fra Bestseller, der vil fortælle os om, hvordan den globale opvarmning har påvirket dem og deres virksomhed. Og vi starter med at snakke om CSR. Og medarbejderne hos Bestseller har valgt at tage de relevante faktorer med fra Ashridges model. Nu vil jeg spørge ind til deres vision, og det vil jeg gøre på engelsk, da de gerne vil ramme internationalt. What is your vision at Bestseller? Our vision is to minimize waste and keep resources in use. We will prioritize efficiency and reuse of resources at every level, from fibers to water and chemicals to post-consumer. Do you have some kind of slogan? Okay. Fair for all and circular by design. This is our ultimate ambition, our North Star. And now we are going to take a look at our model, the North Star. In the slogan your colleague was talking about, the North Star, is that something you can tell us a bit more about? Yes, we have three things we are mostly focused about. The first one is climate positive, the next one is circular by design, and the third one is fair for all. Ja, så nu har vi en ny medarbejder med fra Bestseller, som er deres miljøansvarlig. Og hvad gør I hos Bestseller for miljøet? Jamen hej. Vi hos Bestseller, vi har taget nogle tiltag i forhold til det her Fashion Forward her, som strider på de her bæredygtige tiltag og metoder til vores produktion og arbejdsforhold. Vi har i Bestseller siden 2021 landet aftaler med 4 forskellige nye innovationsvirksomheder, som skal bestræbe os på at blive bedre inden for miljø. Og det er et finsk virksomhed og så 3 amerikanske, som skal hjælpe os med den her grønne omstilling på global opvarmning. Hvad gør I hos Bestseller i forhold til jeres leverandøraktiviteter? Jamen her hos Bestseller, der bestræber vi os på at have en ansvarlig forsyningskæde. Og det indebærer jo så, at vi skal have ansvarlig forbrug af produktion, og det skal så være en bæredygtigt også arbejdsforhold. At de skal være etiske. Og der har vi så et lille quote, som vi siger på engelsk, fordi vi vil gerne være internationale. We are responsible for managing and mitigating risks in our supply chain. We develop and enforce standards of conduct to ensure our suppliers and their factories operate in accordance with safety and international welfare standards. Nu har vi Mads med fra Bestseller, som gerne vil fortælle os om deres CSR-pyramide. Har I en CSR-pyramide i Bestseller, og hvis I har, vil du så fortælle os lidt omkring? Ja, det kan du tro, vi har. Og i forhold til økonomisk ansvar, så opfylder vi det punkt, fordi vi har et positivt årsresultat hvert år. Det har vi haft alle år. I forhold til juridisk ansvar, så kræves det jo, at man overholder loven, og det gør vi også. Vi har ikke været i nogen problemer med loven. Og i forhold til etisk ansvar, så har vi en bæredygtig produktion. Vi har nogle gode medarbejderforhold og arbejdsforhold. Og så i forhold til dyrevelfærd, så bruger vi ikke rigtig pels i vores produktion, så det er jo også den måde, vi udfylder det krav på. I forhold til filantropisk ansvar, der støtter vi forskellige velgørende formål, blandt andet ting som uddannelse, sundhed og sociale forbedringer. Nej. Yes, og nu går vi videre til, at vi har fået fat i nogle tyskere, som gerne vil lave et interview, som har oplevet en voldsom oversvømmelse i deres hjemby. In Deutschland kam es zu einer gewaltigen Überschwemmung. Viele wurden tot aufgefunden.
Hier können Sie Bilder von der Zerstörung von Autos und Häusern sehen, was durch die Überschwemmung zertrümmert wurde. Am stärksten betroffen sind Gebiete in Rheinland-Pfalz und Nordrhein-Westfalen, wo über 200.000 Häuser zerstört würden. Wir filmen jetzt ein Interview mit zwei Brüdern, die von den Überschwemmungen in ihrem Heimstadt in Deutschland betroffen sind. Hier war mein Haus. Alle ist weg. Hier sind mein Kleidung. Scheiße. Mein Haus ist überschwemmt und zerstört. Jetzt sind es nur noch ich und mein Bruder. Das Haus stand 3 Meter tief in Wasser. Se på, hvordan det påvirker forbrugerne, og hvordan de selv kan gøre for at mindske problemet. Ahora queremos mostrar lo que hacemos para hacer el mundo. Nosotros basura. Podemos beber die LSQ sin la basura. Usamos otra alternativa, por ejemplo, piezas redondas de agua reutilizables. Tenemos el objetivo mundial número 12 con consumo y producción responsables. Nu er vi ved at være til vejs ende med vores tv-udsendelse, og det slutter vi af med nogle eksperter fra England, der vil fortælle os om transcendentalism, og vil fortælle, hvorfor at det er et godt emne at slutte med. Now I want to talk about a word called transcendentalism, and it means that when you become more spiritual, it means that you become more open to nature and like just feel more at peace with yourself, and then therefore you think a lot more about what affects the environment, and you become more aware of what you can do to make the world a better place. People who have this transcendentalism lifestyle really live up to the climate goal number 13, climate action, because they take action themselves and live and love the nature. So yeah. With the help of transcendentalism, you'll learn to appreciate and accept the nature and feel the spiritual elements. Our conclusion on the subject for today is that global warming is in our entire system, and with the help of transcendentalism and the company's global goals and the state's effort, we will hopefully have a bright future. That was everything that we had on the program today. Thank you to the experts, and thank you to you for watching, and we'll see you next time.